Og i dag der viser jeg, hvordan I gendanner jeres Mac helt fra slut. Det eneste, du kan bruge, det er et eksternt drev. Jeg har mit her. Det er det kun nødvendigt, hvis I vil have lavet en backup af jeres filer. I kan også bare gemme dem på et online drev op i skyen. Men ja, så det vi gør her, jeg lukker lige alle programmerne ned. Sådan. I går op, og så trykker I luk ned. Luk ned. Så den er helt slukket. Så vil I starte den. Igen. Så er der Command R nede, når jeg ser Apple-logoet. I ser Command R. Så kommer den der bare op der. Så åbner det, man kalder Recovery Mode. Herfra går jeg så ind i. Det sørger for, at I er connected til internettet. Og faktisk noget jeg har glemt. Der I skal også være lige have strøm på. Sådan. Lige sørg for det. Og være connected til internettet, husk det. Så ja. Så vil jeg trykke på, I kan også der, vores Time Machine sikkerhedskopier, vil jeg også kunne have brugt. Så hvis I går ud af det her, så skal I egentlig bare, og hvis I gerne vil ud af det her, fordi I ikke gider det alligevel, og I kommer så langt, så skal I bare lukke den ned heroppe, gå derop og så tryk start igen. Så ja, så går jeg ind i diskværktøj. Så synes I indlæser diske. Går I på den der Macintosh, der ligger her. Trykker I slet. Så vælger I som format, der vælger I Macintosh Extended Journal. Det kan også være, at den har den som standard. Hvis den har en anden standard, så bare have den, eller så hvis den ikke har, bare ukendt, så vælger Macintosh Extended Journal, og så trykker jeg slet. Sådan. Okay. Så det er gjort, når nu kan se, nu er der fuld plads igen på jeres computer. Nu vil vi gerne have macOS ned på den igen, så I går og trykker ud her, trykker I geninstallere macOS. Bare der over internet, så sørg for, at der hele tiden er forbindelse til internettet. Så fortsæt. Så den lige gør det der. Sådan. I agree. Enig. Og det skal så være på Macintosh-disken. Og så vil den begynde. Den vil sige omkring 6 minutter, det kommer til at tage noget længere tid. Hvis det overhovedet ikke til det her, det kan tage fra en halv time til 2 timer. Så det her gav, der står 6 minutter dernede. 5 minutter. Så ja. Vi ses. Den er færdig. Så op igen. Her med opsætning. Det vil bare lige hurtigt gøre. Så ja. Jeg vil lige få gjort det her, så jeg går tilbage igen. Okay. Hej. Når du så er her, så har du en igen, den du kan se her, hvis jeg går ind på mit disk-værktøj her. Der kan bruge 10 GB. Det er så systemet rundt. Alt andet, der er plads. Så ja.
det her, det er den måde, jeg synes, der er det at gøre det på. Jeg synes, det er det. Så ja.